Ja, du er. Nå. Undskyld mig. Det var Albina, ikke? Jo, hvem er du? Jeg er Nihal, vi har været bedste venner i 3 år. Husker du ikke? Nå, du mener min eks-bedste ven? Nå, altså, jeg ved godt, det var din skyld, så jeg tilgiver dig det med ham der Magnus. Emil, nej, yes. jo. Magnus. Magnus. Ja, Magnus, ja. Ja, men det var din skyld, så jeg tilgiver dig. Min skyld? Ja. Det skulle ikke mig, der var min bedste veninde nu, tro. Nej, det var dig. Jeg ved det godt. Nej. Men jeg tilgiver dig, så skal vi ikke være venner Jeg ved, igen. hvad jeg tilgiver ikke dig. Jamen, du ringede ligesom aldrig, så det er din skyld. Men du ringede ikke hele tiden. Er du Jeg så synes bare, I skal mig, være der- venner. Hallo? Jeg vil ikke være venner med. Så jeg synes bare, vi skulle være venner igen og glemme alle de dårlige ting, du har gjort. Jeg har gjort hvad med dig? Jeg har ikke gjort noget. Jo, du har. Kan du huske der i 3. klasse, der hvor jeg stjal din flødebold? Jeg sagde Åh, dig ja, undskyld. du spiste den. Jeg sagde undskyld. Men jeg fik en ny en. Men kan du huske der i 9. klasse, der var til bal med ham den lækre fyr? Ham fra gymnasiet? Ja, det var så lækkert. Og han er ligesom doktor lige nu. Det var så tider. Men jeg synes bare, vi skulle glemme alle de ting og blive venner. Venner. Bedste venner. Jeg har lavet min kæreste, som jeg vil. Indenfra er der 3 slags baggrund. En er Puma, sådan en ting, fordi man er små og laver sådan slår sig for sjov, og sådan er der sådan et skelet. Fordi når man bliver lidt ældre, vil man bruge det sådan en feje ting, ligesom begå selvmord. Og den sidste ting er, hvor man tænker på drenge, fordi man skal gifte sig og have en lykkelig familie. Eller være fri. Eller hvis man ikke bliver gift, så bor man med 33 katte. Min kasse handler om forventninger. Det her, det står så lidt for det. Folk har tit mange forventninger om en, og det kan være meget irriterende. Så det hele ville være meget lettere, hvis der ikke var så mange forventninger. Dum, dum, dum. Så går det sidste tog til fremtiden, hvis I skal ned. Ja. Det her er min kasse, og inde i min kasse har jeg skrevet nogle sædler om, at man skal tro på sig selv, og det er vigtigt at være sig selv. Og det er altså min kasse, og jeg har en sætning, hvor der står, at man skal holde om sin familie, fordi det er familien, der støtter en og bakker en op, og som altid hjælper en frem i livet. Har I hørt den nye idrætsklubben i dag? Ja. Godmorgen, Solveig. Godmorgen. Det er Lena fra Cykelbibliotek i klassen. Og hvis I tager jeres bøger frem, så er det så Farvel. Godmorgen, fru Emilia. Sæt dig ned. Stop. Hvem kan du forstå? Start. Se dig selv. Frikvarter. Ikke sandwich. Skal vi ikke tage til kantinen og sidde? Jo. Jeg går lige over til en ny pige. Okay, så klar. Hej. Hej. Hvad hedder du? Leila. Velkommen til min nye skole. Tak. Hvorfor stopper du ikke? Jeg synes bare, det var dårligt. Skal vi lave lektier i dag, synes så vi fik hvad? Kan vi godt? Hey, så ses vi i biblioteket. Ja. Hej. Hej. Victor, hvorfor bogen ikke over til Leila? Der fik du svar på det, du spurgte om. Man skal jo sige velkommen til en ny pige. Jamen, hun er ikke velkommen. Jo, det er. Nej. Det vi prøver at sige, det er, at vi ikke vil være sammen med dig mere. Okay, fint, så går jeg. Hej. Hvad skete der? De blev bare sur, fordi jeg kom sammen til dig. Typisk. Jeg skal lige i klassen. Ja. Ses senere. Jeg går lige på toilet. Hej. Hej. Hvad hedder du? Lena. Hvor gammel er du? Hvor gammel er du? 13 om dig. Hvad tror du selv? Jeg ved ikke, derfor jeg spørger. Jeg er 13. Nå, så har vi noget til fælles. Nej.
Hvilke skoler har du gået på? Torsdagsskolen. Har jeg gået på? Hvem er du? Jeg er din klassekammerat. Okay. Synes du ikke, den her skole er dårlig? Ja, jeg har ikke været her endnu, så det Nej, gamle jeg er godt. forstår. Meget. De her lærerne, ikke? Ja, de er så irriterende. Og Ej. så skal du bare en helt roman og Ja, du spørger mig et spørgsmål, så kommer vi hele historien. Ja. Hey, var du altså ikke den onde i klassen? Hun kan godt være ond nogle gange, venter til det. Se du, hvem der er her i blevet venner? Åbenbart. Skal vi tage til bibliotekerne lidt? Ja. Kom. Hej, jeg vil gerne fortælle om min oplevelse i Streetmaker. Jeg var så sammen med Heban i hallen, Nana og Sara. Vi var i Streetmaker, og Streetmaker det er et sted, hvor unge mennesker kan dyrke sport. For eksempel streetfodbold og streetdance. Vi så på og hæppede. Og her er så en kat. Jeg vil gerne fortælle om at blive sig selv, og det har jeg skrevet her udenpå, fordi jeg synes ikke altid, at det skal stå inde i. Og når man er lille, har man ikke helt sin egen mening, men det får man, for man får mere og mere personlighed. Og jeg har ikke fundet mig selv endnu, men det gør jeg, for det gør alle. Mellem Superstella. Hey! Hey! Hvad er det, der sker? Hvad er det for noget, jeg hører? Rygte siger, I har Swag-stiller, og der spiller smart. Føle smart, ingen smart, altid smart. Bare rolig. Det vokser du fra, eller er du bare sådan en pige lige navn? Ved du hvad det vil sige, jeg er fars lille pige? Nej, men hun får ikke nok opmærksomhed derhjemme. Jeg her i hallen har snøret med Kemal. Og andre fra hans klasse. Jeg tror, I tager gas, og det kan ikke passe. Sig hallo til mig. Hey, hvor slap af. Vi er bare også en Har I mening? I er bare sur, fordi vi overtager scenen. Kamera, lys, folk vi bader i. I koger over, her er en 5'er til en is. Den mister I dit afmesat, hvem er sendt det til Haiti. Slap nu af, Sarah. Du får ikke nok at smage. Og jeg vil disse Haller hårdt fortælle, da hun fik abort. Det var fandme godt. Smack that! Vi er bare sur, Fordi vi overtager scenen. Kamera, lys, folk vi bader i. I er bare sur, fordi vi overtager scenen. Kamera, lys, folk vi bader i. I er bare sur, fordi vi overtager scenen. Kamera, lys, folk vi bader i.